Hej og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil prøve at vise, hvordan man udtager sit hold igennem den her DBU fodbold app. Som I kan se her, så er jeg på min forside. Lidt afhængig af, om man allerede har udvalgt sin spiller, eller man kun skal sætte holdkort, jamen så er der forskellige veje hen til det. Hvis vi skal starte med at sige, jamen hvis I har bedt jeres forældre om at melde til, om børnene de kan eller ej, og I så skal ind og udvælge jeres hold, jamen så starter I med at trykke på fodbolden hernede i højre hjørne. Så vælger man kampklar. Og herefter så vælger I selvfølgelig jeres holdadministratorprofil for det hold, I nu skal ind, og i mit tilfælde er det her så U10 drenge og piger. Nu kan I så se her listen over de aktiviteter, som er på mit hold. Og i det her tilfælde, jamen der vil jeg gerne ind og udtage mit stævnehold nummer 2, der skal spille om søndagen. I kan se på det stævne, der er lagt op den 26. at der har jeg en bekræftet udtaget, og der har 6, der er udtaget. Jeg har 6 afbud. Og I kan se på den næste, jamen, der er der 3, der ikke har svaret. Der er 9, som har sat sig til rådighed, og så er der 1, der har bekræftet, og 9, der ligesom har, ellers er på listen. Og 2 afbud. Men den, jeg vil kigge på her, det er den 27. stævne nummer 2. Det er nemlig det andet hold, jeg skal have udtaget, hvor at alle mine spillere, de er gjort tilgængelige ved. Og her, der kan I så se listen med alle de spillere, der nu har sagt, de er til rådighed. I kan også se, hvem der har meldt fra, hvem der ikke har svaret. Og trænerne, de er så placeret helt ned i bunden. Og jeg har, kan man sige, delt min hånd op på forhånd. Så jeg vinger på det grønne plus til alle dem, som jeg gerne vil have udtaget. Så ændrer de sig fra status fra til rådighed og til udtaget. Det skal lige siges, hvis man ikke har oprettet sit event eller sin aktivitet med den her til rådighed, jamen så vil I ikke have et grønt plus, fordi så står der sådan set bare, at de er tilmeldt. Altså hvis I har valgt automatisk tilmelding eller manuel tilmelding, så vil de allerede være grønne, som om de er tilmeldt. Og der skal I ikke lave nogen udtalelse, for så er det ligesom om, at jamen, hvis du har meldt dig til, jamen, så er du også sikker på at komme med ud. Og det er derfor, jeg altid sørger for at sætte mine aktiviteter til at være til rådighed. Fordi så kan jeg altid vælge ud. Nu har jeg for eksempel 18 spillere, som er til rådighed for det stævne, jeg skal ud og holde her på søndag. Og det her skal jeg så have fordelt ud på 2 hold. Og så har jeg bedt mine forældre om at melde til på begge stævner, sådan så jeg kan man sige, frit udvælge de spillere blandt de 2 hold. Sådan så man kan se, hvad for det der hold, man er med på. Men jeg starter bare fra toppen af og begynder at kan man sige, udtage de spillere, jeg skal have med. Som sagt vil jeg bare trykke på det grønne plus, så går de herop under udtaget, i stedet for som til rådighed som. Og hvis I undrer jer over, at nogle af mine spillere, de for eksempel har en blå farve ude til venstre, så er det fordi, de er i en spillergruppe, som jeg har givet en farve. Og i det her tilfælde, der er den farve så blå. Og I kan se, dem der så ikke har en farvemarkering, jamen det er så fordi, de ikke er i en decideret spillergruppe. Sådan, nu har jeg udtaget alle mine spillere. De står på listen her, som at de nu er udtaget. Hvis jeg så skal ind og sætte holdkort, jamen så kan man gå ind under aktivitet heroppe til venstre. Så scroller man ned, så kan I se hernede, der er gode genveje. Så kan I trykke, jamen holdkort til første kamp. Så sender det mig hen til den første kamp, som vi skal spille til det her stævne. Og så kan jeg på listen her, der kan jeg så søge mit hold frem. Hvis man gør det her via browseren, i stedet for via appen, jamen så kan man trykke på en knap, som importerer alle de spillere, der har der har bekræftet deres udtalelse, og så kan den på den måde automatisk generere holdkortet for jer. Jeg har dog ikke set den funktion fra appen, men den virker i browseren. Men
når jeg skal udvælge mit hold igennem appen, så det jeg gør, det er, at jeg går ned under mit hold. Og så vælger jeg selvfølgelig min årgang, som så er U10. Og så trykker jeg anvend, og så kan I se, så kommer alle mine spil, de kommer frem her. Og så kan jeg så vælge dem af, som jeg har sat til at være på det her hold. Og hvis der er eventuelt er, at man har fået vinket en forkert spiller af, eller der er en spiller, som ikke skal være på, så trykker man bare på markeringen igen, og så vil spilleren ikke være på holdkortet. Sådan, det var de spillere, som skal være på det her hold. Så kan I se, jamen på mit holdkort, jeg er nu 9 spillere udvalgt. Og det kan godt være, at den vil brokse over det, fordi jeg må faktisk kun have 8 spillere med. Og så skal jeg selvfølgelig have valgt en af dem ud, og så sige, nå, jamen, jeg har for mange valgt med på her. Lian, han skal ikke være på holdkortet. Bum. Så er jeg tilbage til, at jeg har de 8 spillere, så jeg må have med. Og så burde der være styr på den del. Her under modstanderen, der vil man kunne se en time før kampstart, hvis modstanderen de har sat deres holdkort. Det var den måde, man ligesom, går fra ind og udvælge sine spillere, som har sat sig til rådighed, og så direkte over i holdkortet. Hvis man allerede har, tidligere på ugen, der har man udvalgt sine spillere, og der er bekræftet, hvem der skal være med, og hvem der ikke skal være med. Jamen, hvis man så kun mangler at gå ind og sætte holdkortet, og nu vil DBU jo gerne, især for os, der spiller stævner, gerne have, at man ikke bekræfter, eller rettet, at man ikke sætter sit holdkort før senest fredag eftermiddag. Nu har jeg så været en rebel og gjort det torsdag aften, men de vil helst ikke have, at man udtager sit hold til stævnerne før, fredag eftermiddag, op til de skal ud at spille. I kan sagtens have udtaget holdet inden. Det er bare holdkortet, de gerne vil have, at man først laver på det tidspunkt. Det er fordi, hvis de nu skal lave sidste øjebliks ændringer i stævnet, jamen så får kampene tildelt et nyt kampnummer, og så er holdkortet væk, og så skal man til at gøre det en gang mere. Men lad os nu sige, at jeg har haft et andet event, og jeg har allerede udvalgt mine spillere. Nu kan I for eksempel se her på min forside, jamen der står tid til kamp, og der kan jeg så se, at jeg har et U10B-stævne, og det har jeg så om lørdagen. Der står så også, at det er et silent weekend stævne. Så jeg går ind, og så trykker jeg sæt holdkort her. Så kommer jeg direkte ind på, ind på den kamp, hvor jeg skal sætte holdkortet. Og så skal jeg så gøre, præcis som jeg gjorde sidste gang, hvor jeg så bare går ned og trykker på mit hold. Og så vælger jeg min årgang, anvend. Og så har jeg listen med alle mine spillere, som jeg så kan melde til og fra nu her. Lige præcis til det her stævne, jamen der skal jeg faktisk ind og have en spiller med, som ikke er på mit hold normalt. Og hvis det er tilfældet, jamen så kan jeg så enten gå op og så sige, jamen den spiller han er ikke på den her årgang. Jeg kan vælge den årgang, det hold, hvor spilleren er fra. I det her tilfælde, der er det jo være en U11-spiller. Så kan jeg enten bare trykke U11, eller så kan jeg gå op i navnet, og så kan jeg sige, det er Storm, jeg skal have fat i. Nu er der så kun en enkelt Storm på U11, men så hvis jeg havde været oppe og kunne valgt ikke valgt, og så kan jeg se, så er der faktisk 2, der dukker frem som Storm, men i det her tilfælde, der er det så Storm Pilegaard, jeg skal have med. Bum. Nu er han så på mit holdkort. Men da Storm, han er årgang over, så skal jeg ind og sætte ham som dispensationsspiller. Måden hvorpå jeg gør det på holdkortet, det er, at jeg trykker på blyanten herude til højre.
så sætter jeg lige en markering i, at han er en dispensationsspiller. Gem. Så kan I se, nu står han på holdkortet med et fint D ved. Det vil sige, at jeg har markeret ham som værende en dispensationsspiller, fordi han er det, der hedder en kvartalspiller, altså fra sidste kvartal i årgang over. Så det er den måde, man kan man sige, udvælger folk til sit holdkort fra andre hold end ens eget hold, og hvordan man markerer dem op som værende dispensationsspillere. Hvis jeg også lige skal prøve at vise jer, hvordan det ser ud at gøre det via browseren i forhold til for eksempel den her kopier fra Kampklar app med knap, som ikke er i appen, men som er i browseren, så hopper jeg lige over i min browser. Og her på forsiden, der kan I se Stævnæs Søndersø lørdag. Der ved jeg jo i hvert fald, at der har jeg en enkelt, der er bekræftet. Før jeg kan komme derhen, jamen, så skal jeg så vælge, at det vil jeg gøre med min administratorprofil. Og så vælger jeg så bare stævnet herfra, stævnet lørdag. Så kan I se hernede i bunden til højre, på kan man sige, den ene aktivitet, der står holdkort. Den kan man så trykke på, og så kommer man direkte ind til holdkortet. Så kan jeg se her, der er der en knap, der hedder kopier fra Kampklar. Hvis du trykker på den grønne knap, så henter den alle dem, der er bekræftet udtaget ind, og så har man sådan set sit holdkort her. Og hvis man så havde brug for at skrive dispensation på, jamen så lader man bare en markering her under dispensation. Og kan jeg se, jamen nu er jeg lige markeret som en dispensationsspiller, selvom at det er han reelt ikke. Men hvis jeg nu vil have udtaget resten af holdet herfra, jamen så er det bare at trykke på, kan man sige, på de grønne plusser, som er herude i siden. Og som I måske nok kan se på listen her, så er de bare taget af alle spillere fra FB's rækkefølge og kørt nedad, fordi der så ikke er valgt noget hold. Men så vælger man selvfølgelig bare den årgang, man nu gerne vil se, søge op, og så kan man så bare trykke på plusset på de spillere, som man vil have udtaget til holdkortet. Det her, det er så sådan, det ser ud, hvis man gør det via browseren. Hvis man skulle have været inde og for eksempel udtage spillere, så går man, nu er jeg inde på aktiviteten, så i stedet for at være på holdkortet, så vælger man deltager. Og der kan I så se, hvis den så vil lade være med derinde, så vil I kunne se her, at alle de her røde krydser, der er over til venstre for det status med folk, der har meldt fra. Hvis jeg så vil udvælge en ekstra, jamen så trykker jeg bare på det grønne plus herfra, og så går de direkte op som værende udtaget, og rykker over i kolonnen herover, hvor alle de udtagede spillere de er. Så det er sådan, det ser ud, hvis man gør det via browseren fra sin